Ja, Annette, vi står foran din båd. Hvad er det, den hedder? Jamen, det er en Nagra 17, som er en katamaran, der er på det olympiske program. Og en katamaran, forklar lige nærmere, hvad er en katamaran? Jamen, katamaran, det er en båd, der har to skrove, som er spændt op med en forbeam og en bagbeam og en trampolin imellem. Så man på den måde kan sejle på et skrov ad gangen i forhold til, hvor vinden kommer fra. Og hvor i båden, hvor i Nagraen er du og Allan, når man sejler? Jamen, vi står ude på siden i det, der hedder en trapez, så vi har et trapezbælte på, hvor vi hugger i en krog. Og så kan vi stå derude og spænde op og strække, så vi får lange halse og vægten så langt væk fra båden som overhovedet muligt. Og så trimmer vi sejl, og det gør jeg. Og Allan, han styrer med en rorpind, som sidder ind til midten, hvor roerne de sidder. Og så på den måde, så sejler vi båden rundt på banen. Her er Annette Viborgs bådmakker. Allan Nørgaard iført trapezbælte med krog, der gør, at man har armene fri under sejladsen. Vi har lånt klip fra et af de to sejlers videoer. Se her, hvordan det foregår i praksis. Og hvad er det at trimme? Jamen trimme, det er at justere sejlene i forhold til vinden, så man får størst muligt flow over sejlene, og så vi derved sejler hurtigst. Og det er jo med at samle erfaringer for, hvor kommer vinden fra, og skal der så være hede meget hjem eller lidt hjem, og se på sejlene, om har de den rigtige fasong, og så trimme dem ind. Og det kan man både gøre via storskødet og en masse små justeringssnore og ring. Så er der to store hvide plader dernede. Hvad er de til? Jamen, katamaran har to skrove, som er spændt op med forbeam og bagbeam og en trampolin i midten. Så dem sætter man så svær i ude i hvert skrove, for at båden ikke driver sidelæns, så skal den have noget støtte ned i vandet, som laver kontra i forhold til vinden, der kommer ind op i sejlene. Og så sværen, de gør faktisk, at vi kan sejle fremad, så vi kan sejle ca. 40 grader til vinden. På den måde krydse sig frem. Lige præcis, så laver man sådan en kryds op ad banen, og vi handler om i Nagraen at minimere manøvrerne, så kan man nøjes med to manøvrer, vendinger på krydset, så er det rigtig godt. Fire kan nogle gange også være vindende. Så ligger man dem i forhold til, hvordan vinden skifter, så man skal være virkelig taktisk og have en stor forståelse af vind for at kunne vinde OL-medaljer. Til sidst et kuriosum. I Medemblik i Holland kentrede Allan Nørgaard og Annette Viborg ind over målstregen og vandt sølv.